Jomfru. Velkommen til Zone Sisters Tarot-kanal. Velkommen til Sol, Måne, Ascendant, Venus. Nogen ser Mars og North Node. Tag hvad der resonerer. Det er en fælles fri læsning, og selvfølgelig laver jeg private læsninger. Der er YouTube Channel Offer til halv pris via min hjemmeside, zonesister.dk. Husk at like og subscribe. Det giver en masse energi til kanalen og til læsningerne. Men lad os se. The Hanged Man. Du har hengivet dig til det. Du har stillet dig et sted, hvor du er helt åben i din perception af, hvad der kommer til dig. Fuldstændig overgivelse af, sådan, hvad der skal ske, vil ske. Du har ikke nogen særlig stærk attachment til noget i øjeblikket. Du er villig til at give it all up, er hvad jeg får at vide. Det er at give op muligvis din egen singlehood, muligvis konflikter. Der kan være en hel del tumult omkring din status i øjeblikket. Dine bedrifter, får jeg at vide, din indkomst, din selvstændighed. Dig versus gruppen, dig værende single versus i et fast forhold, sådan nogle ting. Du er helt åben. Du har bare stillet dig i en position. Du vil gerne høre, du vil gerne lære nyt. Karma collected. Calm under pressure, får jeg ved. Kølig under pres. Lad os se. Jomfru. Du er ret bevidst om ikke at sætte alt for meget disput i gang. Du er bevidst om egentlig ikke at sige for meget, ikke at byde særlig meget ind. Igen en ret stærk validering af, at du har lagt dit logos ned. Du har simpelthen sat din tankevirksomhed på standby, fordi du ved, at du ikke kan tænke dig ud af det. Du skal føle. Du skal føle dig ud af det. For du er på vej væk. Du er på vej et andet sted hen. Lige nu er du aktivt ved at tage afsked med en masse gamle tankemønstre, tankerækker eller bare energier. Og eller følelser og tilknytninger, som ikke har den samme stærke betydning for dig længere. Du giver slip. Og du er helt rolig med det. Du vil væk fra gnidninger, fra konflikter, og du vil egentlig også gerne lidt væk fra dig selv og din egen sådan obstinase, så ordet jeg får ind. Lad os se. Jomfru. Hvad der lige er sket, ja. Dybt inde i dine følelser har du været inde og mærke, at noget resonerer, noget skal dø, noget resonerer ikke længere. Der er en transition, en dyb følelsesmæssig transition i gang i dig lige nu, og du er faktisk fuldstændig klar på at give slip på det, så det nye, muligvis den nye trosretning, den nye måde at opfatte verden på, kan vokse og gro. Det kan være, at du flytter dig ud fra en stærk moderenergi, lidt væk fra en stærk dominerende moderenergi, for at finde dig selv og dit eget indre lys. Så det vil sige, at du måske endda er meget klar over i øjeblikket, hvad det er for en stemme, der taler inde i hovedet. Skulle, burde, kunne. Sådan er vi. Det gør vi ikke. Og det er den, du ligesom hver gang, du hører den, siger, op, vent lidt, det er min mor. Hvor er du på vej hen? Ups, så er det flot, det der. Ja. Two of Cups kom ud og hoppede ind. Igen. Det vil sige, sjæle møder nye personer. Nye tilknytninger. Nej, den hoppede endda helt ud. Hvor fint.
du er på vej hen imod et nyt forhold, nogle nye relationer, muligvis til nogle helt nye mennesker. Du er ret utålmodig for at få det grounded her på jorden, men for du har taget valget, det er fuldstændig divine. Engle. Den kan man ikke sidde overhørig. Men du er ved at forberede dig til det. Du er sådan set klar. Wow. Vi validerer de store arkaner inde i den samme læsning denne her gang. Der er ikke nogen extended. Jeg er meget nysgerrig på, hvorfor at disse to ærkeengle ligger på hovedet, men vi har det her rene klare møde. Muligvis fordi du kan ikke engang endnu sige, du er utålmodig. Det kan selvfølgelig også være, at det har med en tvilling eller en skytte at gøre. Tvilling, skytte, Aquarius for Hanged Man, fisken og krabsen. Så følelser fra jomfruen. Det her temperance på hovedet resonerer egentlig ret godt med denne her tilstand af, at du har hængt dig selv på pause. Du har slukket for pauseknappen, og snart vil du komme ud af pausetilstanden. Fordi du træffer et valg. Et dybt, privat, subjektivt valg. Dit valg. Om at møde det nye. De nye. Den nye. En sjælemage. En hjerteforbindelse. Som strider muligvis imod alt logos, alt fornuft. Men det er noget, der virkelig drager og kalder. Det er et helt nyt kapitel. Du er godt klar over det. Det er det sidste kort i den store arkana. Det vil sige, at man har været igennem alle faserne af det guddommelige af ascenderingen. Og nu er man klar til at træde ind i det helt nye. Det er dig i øjeblikket. Så det er ikke engang sidste kapitel. Her står du selv. Det er dig, det handler om. Det er dit nye livsafsnit. Fuldstændig nyt. Det er ikke engang det sidste ord, det sidste kapitel, det sidste punktum. Det er en helt ny bog. Helt ny bog. Og de andre har det vildt. Der er vildt, der er upheaval. Det kan være nogle pludselige begivenheder, pludselige skilsmisser, pludselige dødsfald. Ikke at jeg siger, at folk vil dø, men i hvert fald, at tingene falder. Hvad der ikke kan stå, falder. Det kan være nogen, du har været meget, meget tilknyttet til, på også på en usund måde. Men at du ser det nu igen, titter den her frem. Du ser det, du hører kaldet. Der er en renhed på vej til dig. Du vågner op og ascenderer, klar til at høre din sjæls sang, dit indre lys, og er klar til at vågne og træde ud af kisten. Du mangler måske lige at få den sidste nadver, for at vide, den sidste indsigt, den sidste puslespilsprik, som gør, at sådan, okay, it's safe for me to love, eller it's safe for me to leave. Tag, hvad der resonerer. Lad os se. Jomfru. Yes. Håb og frygt er jo så, kan jeg stå alene? Kan jeg skabe mit eget fundament? Er jeg nok i mig selv? Hvor skal jeg begynde henne? Hvad er mine ressourcer? Hvad er det egentlig altså ved mig selv, som jeg elsker og holder så meget af, at det skal have mere liv, mere plads? Hvad er det for nogle områder, jeg skal opdyrke nu. Det kan være, at du har mødt et andet jordtegn, en stenbuk,
en tyr eller en jomfru. Igen, altså det her kort er jo også forældreskabet, det er ægtefællen, det er en selvstændig, en som har penge nok, en som har sit eget fundament kørende, en som har nok og rigeligt, og så den kan slappe af ved det og nyde livet. Lad os se. Det kan være, at du tiltrækker en ligeværdig partner. Lad os se. Muligvis en, der har børn. Ja. En, som har lige så meget at give af, som du har. En, som har lige så meget lyst til at gå i forbindelse. Det kan være samarbejde, det kan være arbejde, det kan være partnere. Men i hvert fald en, altså, som også har været igennem en del tændersknislen, får jeg at vide. Altså, det her med at give slip, trække sig ind i sig selv, høre sit kald og altså blive healet. Det bliver ikke sat i gang lige nu. Der er sådan lige det der, sådan de her sandheder, der skal på bordet, men der er helt klart, det kan også være et lufttegn, du har med at gøre, men der er jo et divine counterpart her. Lufttegn, som du er klar til at gå i union med. Jeg skal lige, safe space for at optimere min læsning, så vi validerer de store arcana-kort efter pausen. Hej igen, jomfru. Det kan sagtens være, at du også skal rydde op, du også skal have smidt ud, du skal have noget væk, så det nye kan blomstre. Lad os se og få valideret major-arcana-kortene, først og fremmest The Hanged Man. Hvad betyder The Hanged Man for jomfruen? Jeg får det sådan, excitement. Så lad os se, hvad det er, du hænger der for. Pausen for at få en oplysning. Pausen for at kunne modtage en ny indsigt. Jordforbindelse er vigtig i den her tid. Syv mønter. Igen, det her med at se, hvad er det, du har sået, hvad er det, du har investeret i, og hvilken frugt er det, det bærer. Hvem er det, du lytter til? Hvad er det for en energi, som du opsuger? Hvad er det for en energi, som du bruger? Hvordan er dit perspektiv overhovedet på verden? Hvor får du din information fra? Hvem validerer dine tanker og dine følelser? Du har været alt for fleksibel. Du har muligvis brugt alt for meget af dit rodchakra her. Og det er tid til at passe på dig selv, af hvad det er, du giver ud af dig selv. Det er et dybt indre kald. The Moon. I din umiddelbare fortid. Følelsernes rige. Moderskaber. Mødre. Dybe indlejrede følelser, dit eget temperament, vejen, altså Dark Night of the Soul. Hvad betyder månen her for jomfru? The Star. Ekstrem healing. Det kan være, at du har modtaget karmisk healing. Det kan være, at du har været i familieterapi, familieopstilling. Der er sket en dyb healing af din egen indre sådan emotionelle programmeringer, som har ledt dig til at kunne møde nye rette sjæleforbindelser.
Så hvad betyder The Temperance på hovedet og The Lovers på hovedet? Et valg, der er taget, og en vis form for eagerness, for at vide, nysgerrighed. Du har lyst til at begynde på noget nyt. The Temperance på hovedet for jomfru, din nærmeste fremtid, igen kaster ud i det, at have lyst til at haste afsted. Denne her venteperiode er slut. Du vil i gang sætte noget nyt. Noget nyt og solidt. Noget, som vil bære dit fundament. Noget, som vil understøtte dig selv. The Lovers er sådan ligesom en samlet pakke. Et valg af at tage The Emperor her, altså at tage, det kan være en leder, du har med at gøre, men at tage lederskab, tage eget lederskab. Det kan meget vel være altså sådan noget som, at din mor er død, og at du nu sådan, wow, så nu må du tage ansvar for dine følelser, nu må du validere dine egne følelser, følge dine drømme, tage noget initiativ og være lederen. Der er en helt ny emotionel begyndelse på vej til dig. Du bryder op og ud igennem denne her dybe månefase, det her dybe maskuline, for at vide, indre og op. Og vil bryde med familie og tætte venner. The World, den nye begyndelse, end of a cycle. En dyb, lang cycle, et helt nyt kapitel. Hvad betyder det for jomfruen her? Seven of Voices. Skyggesider. Right from wrong. Hvad er der dødt? Hvad er levende? Hvad giver? Hvad tager? Og være fuldstændig klar over andres masker, dine egne masker, dine tillærte vaner, dine autopiloter. Vær fuldstændig klar over, hvornår du bruger maskerne, og hvorfor du bruger maskerne. Og også virkelig kunne altså føle følelsesmæssigt, fordi du har gjort et stort stykke arbejde her med dine egne dybe indre følelser. Du har åbnet op for nye indsigter. Du har slået logos fra, så du har højst sandsynligvis kommet ind i en periode, hvor du faktisk bruger dit hjerte som guide. Og deraf, hjertet ser ikke masker. Hjertet kan ikke bruge masker. Hjertet kan ikke lyve. Og det er et helt nyt kapitel at gå i verden på den måde. Også smertefuldt, men rent. Tower moment for de andre. Og det er det sidste kort, der skal valideres. Vi siger tak. Night of inspiration. Ja, sjovt. Vi har night of materials og night of inspiration. I din nære fremtid og de andres. De andre er også blevet skubbet til i den her store tower moment, som jo kan være midtvejskrisen, eller altså sådan noget som sådan Uranus-agtig energi, altså noget, der pludselig sker, et chok, en omvæltning, noget, der kollapser, det vil få dem til at haste sådan afsted. I alle retninger, for at vide. De bliver selv frisat, de bliver selv sat i gang med at følge deres inspirationskald, deres virketrang, deres lyst. Det kan også være, at du trækker dig, fordi at du synes, at de netop haster meget afsted, og du har brug for ro og hvile, for at høre dit hjerte. Det kan være, at du synes, at de larmer lige lovligt meget. Men i hvert fald så er det en enorm frisættende energi, som også, om de ved det eller ej, tvinger dem ud på egen færd. For at finde altså den nye begyndelse for sig selv. Vi tager lige to mere kort for at lukke den af. Er der noget mere, I har lyst til at sige her til jomfruen?
styrken, loyaliteten, kærligheden, kreativiteten, dybe seksuelle møder. Everlasting, får jeg at vide. Gammel kærlighed ruster aldrig, men her er det at finde styrken selv. At gå i union med sig selv, sin egen maskuline og sin egen feminine side. Denne her løve resonerer for mig lige nu rigtig meget med det her kort, The Emperor, at tage lederskab, at lade sig guide af sin stærke indre bæst, sin ild, sin egen indre ild. Jomfru, rigtig flot. Lad os se, der faldt nogen på gulvet. Ace of Materials. Fear not, siger englene. Fundamentet er der. Du skal muligvis bare lige opdage det, at det er der til dig, eller at det allerede har været der. Det kan være en arv, det kan være et nyt job, det kan være et nyt tilbud om at starte et helt nyt match, et helt nyt forbindelse. Så kommer og klage, altså kommer og sorg ved ende, fordi det her nye trumfer, det er så solidt, det er så kærligt, det er så loyalt, at alt andet på en eller anden måde vil blegne. Queen of Emotions, ja, du går ind i din følelsesrige og lader dig guide af det. Fantastisk læsning, jomfru. Jeg håber, at det har hjulpet, støttet dig på din vej. Jeg håber selvfølgelig, at det har resoneret. Hvis ikke, så prøv at kigge på nogle af de andre placements. Husk at like og subscribe. Husk at kommentere. Det giver en masse energi til kanalen. Tak. Pas på dig selv. Hej.